Se her. Sådan. Så er den som en helt almindelig bluse. Er det dig eller blusen, der knirker? Hvad siger du? Er det dig eller blusen, der knirker? Det er blusen. Er det blusen? Ja. Er den svær? Hvad siger du? Er den svær? Ja. Ja, men du er god til det. Ja. Du er rigtig god til det, Anna. Ja, det er god til det. Nu jeg trækker den lidt ned her bagpå, så tror jeg godt, du kan. Sådan. Prøv igen. Sådan. Nu har jeg fået den på. Ja, du har.